Klimaforandringerne er i gang med at ødelægge den verden, som vi kender den. Det er nu bæredygtighed skal rykke fra at være noget, som vi gør, når vi har tid til det, til at være en del af businessmodellen. Så hvad er det, vi skal? Altså, jeg ved i hvert fald, hvad vi ikke skal. Vi skal ikke bygge 3 nye klimaerhvervsskoler. Vi har faktisk brug for, at alle erhvervsuddannelserne kommer til at arbejde med bæredygtighed, og alle erhvervsuddannelserne skal i gang med det nu. Alle organisationer er altså nødt til at bidrage til ikke blot klima, biodiversitet, social ansvarlighed, men også den geopolitiske realitet er en del af den forretningsorden, man har. Og det er altså lige præcis nu. Nu er det rykket ind. Altså nu kører vi her, ikke? Og så bladrer man op, og hvad kommer det så til? Ja, der er nogen, der skal have et nyt drivhus, og så er der andre, der skal købe en ny smart bil, og nogen, der skal have wellness nede i kælderen. Og jeg tænker, det her, det holder jo ikke en meter. Så alt helst, så skal man så over til Hansen og Ersbøl i dag, som virkelig formår at arbejde med impact på den gode måde. Det handler om, at vi faktisk skal lave en reel impact. Det kræver ledere, der står fast, også når det stormer og når det blæser, og når medarbejderne ikke helt er der, og når kunderne heller ikke helt er der. Så har man som leder brug for lidt hjælp, og for en som Lotte, der siger, tro på det, det kommer lige om lidt.